Festudvalget er en ny tradition, som vi har fået op at køre, som har kørt én gang, og som er meningen skal fortsætte. Og det skal bestå udelukkende af elever, og gerne nogle af de nye elever, så de har mulighed for at lære stedet og lære skolen og lære i parallelklasserne at kende. Festerne betyder rigtig meget. Det er en afslappet måde at møde de andre elever fra klasserne på. Man kan sådan set melde sig til festudvalget fra alle hold, og lige meget hvornår man er i sin uddannelse. Og så kan man være med til at bestemme temaet for festen, og hvad der skal være med og oppyntning. Og hvis der skal være nogle særlige lege i løbet af aftenen, så er det også festudvalget, der står for den del. Det er fedt at se så mange glade mennesker til festen, og det gør mig helt høj at være med til det. Festen er ligesom en tradition, vi har fået op, eller en tilbagevendende begivenhed for at både give eleverne en mulighed for at møde hinanden på kryds og tværs af holdene, og lidt i nogle andre sammenhænge, og så er det også i forhold til, at de pædagogiske assistentelever skal føle, at det her hus og det her uddannelsessted også er deres, blandt andet ved, at de har den her halvårlige fest, som de står for at arrangere. Jeg synes, at eleverne skal melde sig til festudvalget, fordi hvis man ikke melder sig, så er der ikke nogen fest. Og udover det, er det sjovt at være med til og fedt at have indflydelse på, hvordan festen skal forløbe.